Vi elsker heste, yeah. Fordi de er de bedste. Ingen er som hun. Det er os, der har det skægt. Det er os, der har det skægt. Sommerferie er det bedste. Det her er altså bare et lille udvalg af de massevis af sange, der bliver sendt ind til MGP, men som ingen kan redegøre for, hvor bliver af. Sagerne er utallige, men er der tale om helt bevidst og ulovlig aldersdiskrimination fra MGP's side? Velkommen til Kontant. Mellem latterlige tekster om at være sig selv, at være venner og mere frikvarter, der er der nu et sort hul i hele Danmarks Radio, hvor man kun er velkommen, hvis man er et barn. Hej Olivia, kom indenfor. Hvor regler og principper om ligestilling og lige muligheder åbenbart tilsidesættes til fordel for seertal og flere kliks. Kan vi høre jer spille? Uha, vi er MGP. Det er faktisk ret diskriminerende. Det er for dårligt, hvis vi ikke kommer med. Vi begynder dagens TV-avis med sagen om aldersdiskrimination i DR's populære underholdningsprogram MGP. I aftes afslørede DR's forbrugermagasin Kontant, at arrangørerne af MGP i årevis har handlet i strid med gældende regler og principper. Christian Genberg, hvordan kan det være, at der aldrig er voksne med i MGP? Hvad er det? Altså, det er jo fordi, det er en konkurrence for børn. Altså, du forstår ikke spørgsmålet. Hvordan kan det være, at der aldrig er voksne med i MGP? Altså, det er jo et børneshow. Hvor mange sager drejer det her så om? Hvor mange sager? Hvor mange voksne rundt omkring i Danmark er blevet diskrimineret på den her måde af MGP? Jamen, det aner jeg ikke. Har du ikke engang styr på det? Ej, men altså, Jacob, prøv at høre. Handler det her ikke i virkeligheden om alle de der mails og sms'er, du har sendt til mig? Har du fortalt det til serien? Altså, jeg har modtaget 5 sms'er, er det, du har kigget noget, du har lagt besked på min telefon? Det var nogen, der lånte min telefon. Nej, det var det. Jeg kan lige prøve at vise det her. Der lånte din telefon. Altså, prøv lige. Du kan da selv se det her. Du har selv optaget det. Det er ikke mig. Så du har aldrig set det her før? Nej. Du kender ikke noget til det her? Altså, er det her ikke Jacob Illeborg fra Kontant? Altså, det er jo dig, der har sendt det her. Jeg går til fodbold hver onsdag. Det er piv elendigt. Tak for, I så med i Kontant. Nej. Christian, nej, der er ingen grund til det her mere. Der er jo grund til, at det er børn, der er med. Det er super tavligt. Hvorfor må jeg ikke være med? Hey, hvorfor har du ikke nogen bukser på?